dagen er fake produkt, og det er ret slemt, men ok, hvis mor hun lugter. Tag en taxa til en lufthavn, og du vil aldrig mere gemme dig for faste lavn. Så lad mig høre din samvittighed. Drømmer du stadig om at blive læge eller smed? Tag nu lige og slap af med det elitære ræs.